Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal mig og min mor spille et spil, og det går ud på, at man skal få bedre og bedre tunger. Og så skal man åbenbart ud og dræbe hinanden med sine tunger. Og så hver tunge har en speciel power-up. Det er et meget underligt spil, men så kan I lige se, hvad det går ud på, når vi lige kommer i gang. Så går det ud på, at vi skal dræbe hinanden herinde. Sådan her. Og så er det, at du skal prøve at dræbe de andre. Og så når de dør, så får du coins ud af det. Så når du slår dem, får du også coins. Og så handler det om at købe bedre og bedre tunger hele tiden. For eksempel der døde jeg, fordi jeg blev skudt ud i lavaen. Hvor mange gange er du død, mor? Jeg er lige død nu. Nå, det er også. Jeg kan købe en til tungen. Nu har jeg købt en anden tunge, mor. Hvor køber du den? Den der tunge der køber du den. Så kan man også møde de her kasser. Så kan der enten være ingenting i, eller så kan du være heldig, at der er healing eller coins i. Og så handler det bare om at dræbe hinanden med. Så vi kan se, så dør ham her lige om lidt. Fuck, jeg døde. Som I kan se, så er det meget svært. Men når først du har gjort det, så er det ret easy. Nej, hvor er den dårlig, den her. Er den? Ja. Hvad for en? Okay. Den der er god. Hvis du rammer dem med tungen, så kaster du dem bare ud af banen. Bare sådan, yeet. Nå, okay. Så nok derfor, Løb. Der er du, mor. Jeg skal dræbe dig, mor. Jeg er henne hos dig, mor. Jamen, det mor det. Jeg kan godt se, at du siger hellere lykke, fordi jeg tror, at folk er meget bedre til at ramme. Yes! Jeg ramte en! Du kan godt se, at det var meget OP det der, mor. Ikke? Ja. Fuck, jeg røg ned. Og når spillet er rigtig underligt. Nej, jeg fik slynge en ud. Gjorde du? Nej, næsten. Okay. Jeg kommer nu. Hvad sker der? Lige nu der er vi bare i gang med at grind lidt. Jeg ramte forkert. Nu skal du ikke smide mig ud. Hvem? Det ved jeg ikke. Ham der prøver at dræbe dig. Ham har jeg set. Nok fordi du ikke kan. Du skal pege mod dem, imens du kan. Jamen det er derfor. Jeg er lige i gang med at koncentrere mig, på grund af at lige nu er der sygt mange imod mig. Bang! Så kan du lære det. Bang! Bang! Nej, jeg døde! Han brugte et eller andet sindssygt, der bare jettede mig ud af banen. Lad være med at trykke deroppe, på grund af så kommer du ind i et eller andet, hvor de vælger en bestemt tunge til dig. Okay. Og så skal du kæmpe sådan. Jeg kan købe en ny tunge, når jeg kommer ud i, når jeg dør, så kan jeg komme ud i shop. Nej, der er en, der har sådan en tunge, så hvor den spiser af mig som special. Den gør ligesom den vi har lige nu, mor. Det er bare... Yes, jeg ramte dig! Bang! Jeg synes, det er irriterende, når jeg ikke kan ramme. Jamen, det er du jo bare nødt til at ramme, så... Jeg synes, jeg står helt lige i starten. Nå, det er lige meget. Væk med dig. Ja tak, fik dig. Må jeg få dig? Nej, du ramte mig! Det er nok ikke til at komme, hva'? Nej! Hey mor, kom her. Og så er det en minigå. Skal du have en slynge mere? Fuck, der er en, der kom efter dig. Jeg har lige fået min tunge af. Jeg fik ham, han prøvede at gøre det samme på mig.
Hej, mor. Nej, du rammer mig igen. Jeg dør snart. Du skal bare lade være at spille smart. Jamen, det gør jeg jo også. Jeg fik dig. Bang! Ud af banen. Nej, du røg ikke ud af banen. Nej, jeg skulle have kassen. Lige nu skal jeg bare have en kasse. Det var helt sort, hvad står her. Lige nu skal jeg bare have en kasse. Skal jeg sige det hvorfor? Fordi jeg prøver at få healing. Jeg skal have healing i en kasse nu, fordi nu er jeg snart død. Helt. Det er ikke så godt det her. Please sig at få healing. Nå, yes, jeg fik healing. Væk med dig. Ja, yeet boy. Bang. Han gør det hurtigt, det der. Nu er du ved at ryge ud over, hva'? Hvad gør man så, mester? Røg ud over. Nej, så røg du ikke ud over. Bang! Yes, jeg faldt til ham ud over. Jamen, jeg vil rigtig gerne til mig hjemme en gang. Ja, så er det godt. Ja. Mor, du kan købe en ny tunge. Væk med dig. Du skal ikke dræbe ham der. Han er min ven. Men jeg kan ikke finde noget, der er bedst. Nå, tungerne. De er jo gode, hvis du kan finde ud af rammen. Så er alle sammen bedste. Nå, okay. Hvis du kan finde ud af rammen af ting. Men det der tydeligvis ikke. Ja, åbenbart ikke. Hvis du bare normalt slår, mor, ikke? Mor, hvis du bare normalt slår, ikke mor? Så er det lidt lige meget. Nå, den der tornado-tunge, ikke? Den er faktisk ret god, hvis du gør det rigtigt. Ja. Ja. Det gør du så tydeligvis ikke. Der var ingen, der havde. Nej, jeg døde på grund af, at jeg ikke ramte ham med mit special. No. Toilettung. Nå ja, jeg ved godt, hvad den gør. Den kaster et toilet. Vil du se det? Der er sådan, der kaster med til. Må vi se? Ja. Så kaster den bare et skraldespand, den vej du kigger. Det er en skraldetunge, det her. Det er så meget vildt tilbage. Det har man heller ikke, hvis de rammer med special. Dø! Yes, jeg dræbte dig! Men Det var mig! Ja, det var mig! du siger yes. Fordi jeg dræbte dig. Det er da ikke yes. Jo, det er yes! Nå ja, det skal også lige siges. Det er meget svært at spille. Det skal også lige siges, at det er faktisk meget svært at spille. Nå, nu skal vi ikke kun snakke om os to, ikke mor? Ja. Nu skal vi også lige... Er det snart slut, det her spil? Nej, det slutter aldrig. Og det er fedt. Du kan bare fortsætte i en uendelighed. Men det gider jeg ikke. Nå, så gør det. Jeg tror også, vi skal stoppe. Nå, hvorfor skal vi stoppe den? Hvad kan man sige, at det er 2 timer? Bagrundet. Det er ikke 2 timer. Det tror jeg heller ikke, jeg gider. Du får et toilet. Nej, jeg prøver at kaste et toilet. Jeg prøver at kaste en skraldespand i hovedet på dig. Skal jeg så tage med? Nej. En skraldespand i hovedet. Haha, du blev ramt som en skraldespand. Dø, mor. Det er så meget, ja. Jo, skal vi så team? Ja, det skulle være bedre. Okay, han kommer. Nej, jeg blev ramt af den der tunge, du har lige nu. Hvor skal jeg sgu være med? Hvorfor kan man ikke vinde? Det er da kedeligt. Det handler bare om at dræbe så mange. Det er da kedeligt. Okay, skal du måske spille det der event, jeg sagde, du skulle lade være med at trykke på. Der kan du godt vinde. Nora. Ja. Men du er bare inde i det samme spil Jo. nærmest. Okay. Det er mig. Nej, prøv at ramme ham. Don't worry. Ja, det er for noget. Der. Bang! Så kan du komme tilbage til, hvor du kom fra. Det er en største måde. Der! Bang! Bang! For helvede, mand! Nu bliver jeg skudt over. Nej, det gør jeg ikke. Til gengæld. Så nu er jeg færdig. Nej! Jo. Bang! Jeg har været ude. Løb! Løb! Nej! Jeg falder ud. Nej, det gør jeg ikke. Bang! Jeg skal bare væk herfra.
Jeg kan godt mærke på det hele, jeg dør. Bang! Jeg kan godt se, at hvorfor folk går efter mig, fordi jeg har så lidt liv. Mor, hvorfor er du ikke inde i det? Jeg skal lige... Gider du ikke have, den ikke er samlet? Ja, den her. Ja. Nej, heller ikke det. Men jeg synes godt nok, de er irriterende. Hvordan er det her spil irriterende? De der aldrig slutter. Og fordi man ikke kan vinde. Hvorfor vil du gerne vinde? Vil du ikke gerne vinde? Mig? Vil du ikke gerne vinde? Jo, hvis det er noget, jeg kan vinde i. Ellers er jeg sådan lidt ligeglad. Det kan man lære. Bang! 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 Nå! Bang! Nej, jeg ramte ham ikke der. Jeg beat ham. Der er en eller anden, der har et eller andet sindssygt OP. Han er 100% Roblox. Ja. Bang! Du er så ikke ude endnu. Mor, jeg har dræbt dig 2 gange. Har du mig? Ja. Jeg er jo ikke engang derinde. Nå, men du er ikke helt ude endnu. Jeg kan dræbe dig i lobbyen. Bang! Dræb kasser, dræb kasser. Yes, healing. Dræb kasser, dræb kasser. Yes, healing. Tror du ikke, at det er meningen, at man skal fortælle, hvad man gør, hvis man laver en Det ved jeg. turnering? Altså, mor, må jeg godt lige sige noget. Ja. Det er altså ikke din kanal. Eller jo, det er vores fælles kanal, men... Nå. Men husk, at man skal også passe på i spillet. Nej. Husk at passe på. Fordi ellers bliver du skudt over ligesom mig. Hvad blev du kørt over? Hvad? Blev du kørt over? Nej, jeg blev bare skudt. Det er ikke så smart. Er vi færdige, så skal du nok blive skudt. Vi er ikke så helt færdige endnu. Det er bare noget nyt. Men vi er færdige, når jeg dør igen. Så bliver det lidt spændende. Vi skal lige have over de her. Vi skal lige have 10 kills for streg her. Er det en murtunge, du har? Ja. Nej, det er ikke en murtunge. Hvad kan du så? Det kan godt være, at det ligner en mur, men skal sige det, hvad den gør. Skal jeg sige det, hvorfor den ligner en mur? Ja. Den gør sådan her. Nå. Ja, det tænder. Bang! Husk at passe på. Fordi det er så dør jeg selv. Og husk, det her spil, det er ikke så sjovt. Du får ikke lov til at nakke hende der uden at dø. Bang! Nej, så ramte jeg ham. Så dræber jeg ham ikke engang. Bang! Så kan blive... Ej, jeg ramte ham ikke. Det er det der er svært med at ramme den der mund der. Skal sige, hvad der er svært ved at ramme munden. Det er meget god niveau til alle de der ting. Dø. Yes, jeg fik ham. Det kan man lige så godt med de andre der. Ja, det kan man lige så godt. Og husk at Kan man lige sådan en boble, hvad så? jeg fik ham. Så kan man ikke slå ham. Nej, jo, så kan man godt slå ham. Han har el. Du gik bare ud nok. Nå, det er fordi jeg ikke gad. Fordi de er sygt OP. Dem, der har sådan noget med bubble rundt om. Han dør nu. Er du sikker? Ja, han døde. Nej, han døde ikke. Han har meget lidt liv. Dø! Ja, tak. Der er en bag mig.